Mange dyr, mange opgaver og mange regler. Det er virkeligheden på landets minkfarme. Men nu hjælper en ny app til en lettere hverdag og et større overblik. Med appen FarmLog, der er udviklet af Skovbjerg, er det enkelt, nemt og hurtigt at registrere medicinforbrug og døde dyr på farmen. Og fordelene er til at få øje på. Mere dyrevelfærd, større indtjening, færre døde dyr og øget tryghed. Efter indtastning i FarmLog kan du ved computeren, både hjemme og på ferien, nemt få et her og nu-billede af farmens sundhedsstatus og følge med i dyrenes trivsel. FarmLog giver overblik døgnet rundt og er altid lige ved hånden.